I kan ikke huske Bent Jensen fra TV-avisen, han læste det op. Men det gjorde han udelukkende, fordi Finn Kårø, han ringede dem dengang. Han gav så snart der skete, det stod ud af telefonen. Han havde jo vagt på sporten den aften, men han måtte overlade det til TV-avisens Bent Jensen, ham med grønlænder slipset, og læste det op. Han kunne simpelthen ikke samle sig til at komme frem i pressen med det. Så, men han fik sig så samlet og fortalt det her. Og så siger jeg, du må ringe i morgen tidlig. Så skal du få at vide, hvad der er sket. Så kan du få det i morgen, radioavisen. Fint. Sådan laver vi aftaler. Men det gør vi kun med dem, man kan stole på. Og dem, der svægter os, de får aldrig en aftale mere. Sådan er det i vores familie. Og så får han jo at vide, at han er steget til hvile ved en gravhøj, og det er den, som er herovre, der, og som jeg sagde indledningsvis, der er mine forældre er der også bisat. Det udløste en trafik. Jamen, det er i filmen med, at de kommer lygt ved lygt ved lygt ved lygt. Det, bortset fra, det var om dagen. Men det gør så bedre på film om aftenen. Det var helt vildt. Og den dag i dag, han døde altså i januar 81, den dag i dag kommer folk stadigvæk og spørger, hvad er det lige for en gravhøj, han ligger ved? Han har sat nogle spor. Jamen, så tror man jo sådan set, at alverdens ting, det er slut. Der er jo andre ting, man skal koncentrere sig om, så Roxbox, den er tom. Og der kom jo selvfølgelig en anden hest ind og stod i den på et tidspunkt. Sådan var vi også ret realistiske. Og vi har saftsusme haft nogle gode heste. Helt afgjort. Og hvis jeg lige skal knytte en tråd til hans følproduktion, så nåede han kun at lave 53 føl. Og så nogen tænker, ej, men det er der mange. Ej, ikke hvis man kan få 100 eller 125 hopper om året, så er 53 totalt over 3 år, så er det ikke mange. Men det er jo fordi, han aldrig var hjemme jo. De der føl, der er, og jeg har sagt, Darby, det er det største, du kan vinde. Der er direkte børn af ham. Der er børnebørn af ham. Der er oldebørn af ham. Der har vundet Derby. Og vi kan sidde og se sådan. Nu er vi helt ude på. Bup, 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 længere ud. Og der er lige lidt skridt under den der, der minder om ham, den røde, vi havde. Han har nedarvet nogle talenter, nogle evner, der er langt, langt ud over det svane. Han var langt foran sin tid. Og så er der jo mange, der siger til mig, jamen får travlt nogensinde sådan en igen? Jamen det gør de da. Det gør de da. Den dag dansk fodbold får to virtuose, som Michael og Brian Laudrup. Uden tatoveringer og uden at være i sladderpressen hele tiden. Så får dansk travsport også en ny talk. Forløbet så kniver det lidt med fodboldspillere. Ja, sådan er det. Personligt har jeg vundet 486 sejre som amatør. Amatør, det vil sige, det var de heste, vi selv havde. Vores egen private heste. Vi kørte ikke andres heste. Vi havde ikke andres heste i træning heller ikke. Jeg skal lige sige omkring Tarok. De her tre kusker, han har haft. Mogens bor på Fyn. Han har kørt ham to gange. Og han har vundet med ham begge gange. Så han havde aldrig glemt en lejlighed for at sige, at mister 100%. Vel. Og Axel har kørt ham 11 gange, og vundet 4 gange med ham. Og så har jeg været heldig at vinde resten med ham. 105 løb. Det er imponerende. Jeg er egentlig blevet skudt i skoene, at du kan jo sagtens. Du kan sagtens. Inger Lise ordner alt det hele. Farfar, han ordner alt det hele. Du skal bare undgå at falde af vognen. Ikke også? Og det er jo noget, man er godt træt af at høre på.
Og jo flere af de små ting, de får, jo højere råber de jo. Men så sker der et par dommerfejl. Den ene dommerfejl, det var, at Torch, han skulle starte i København, og det var der en plan, at jeg skulle køre ham. Men der var så en dommer, der mente, at jeg havde forbrudt mig. Men det var en fejl, selvfølgelig. Jeg havde jo ikke forbrudt noget, men jeg måtte ikke køre. Og så skulle Mogens jo køre, og så samlede jeg ham op ned i Skallebølle. Og så kører vi til København, og der ordner jeg det hele. Englise, som jeg sagde, vi passede jo bilforretningen sideløbende med alting. Og Mogens han vandt, og han var ikke til at styre på vejen hjem der over Sjælland og med færgen og Fyn og så videre. Og han var helt oppe at køre. Så dengang han står af på Skallebølle, så han lige ved at klappe døren i, så råber jeg, Mogens, ja, jeg har sagt, du skal hilse hjemme og alt det hele. Ja, ja, du kan sagtens. Farfar ordner det hele. Jeg ordner det hele. Du skal bare undgå at falde af. Så kørte jeg. Ja. Så sådan er det. Men det er jo den måde, brødre de er på. Ikke? Jeg håber, I kan være med på at føle, hvor fantastisk vi har haft det. Med det, vi har slidt og slæbt og grædt. Og være glad og ked af det. Det håber jeg. Ellers har jeg gjort noget forkert i aften. Så i sommeren 12, der ringer telefonen, og det var en lørdag middag, og der har jeg en aftale med Inge-Lise, at vi deler en flaske brændvin hver lørdag middag til frokost. Det er sådan en flaske. Ja, det var dengang. I starten der var det nemt, og der tog hun en halv, jeg tog en halvanden. Nu blev det så det en til hver. Men det er så også gået imod hjemmevævelse. Vi er blevet jamen, nej det er vi ikke, men vi er ældre. Så jeg havde lige forskænget den her snaps og sille maden, den stod der, så ringede telefonen. Goddag, det er Jesper Nikolaj Christiansen. Er det Jørgen Laursen? Ja, og hvad så? Dem er der er nogen af, der ringer sådan her til en gang imellem, så ikke kort for hovedet, men man tænker alligevel på den snaps, der står og bliver varm. Så siger han, hvad jeg ville sige til, at han har fået en idé at lave et manuskript til en spillefilm, til en biograffilm. Hør her, du lyder vældig sød og rar. Du kommer over til os på onsdag kl. 13.00. Og jeg ved udmærket godt, der er fire gange så langt fra København over til os, som vi har til den anden side. Men saft sus mig. Ah, han sagde lige, du har en deal, sagde han til mig. Jamen det er Jørgen, vi har en aftale. Og så kl. 13.00, der løb der sådan en Fiat Punto ind på gårdspladsen. Rød. Ud steg en rødhåret mand. Langhåret, det er hvad der er. Sygekasbrille, det er hvad der er. Det er for syns skyld. Og store fodformede sko og jernbane fløjl bukser, der har slet bedre dage. Og slet du bagud, 4-0 unge mand, dengang han kom hen. Og så siger han i det, han stikker hånden frem og kigger mig i øjnene, da han siger goddag. Hvad han hed. Ja, det vidste jeg godt. Men der udlignede han faktisk, eller i hvert fald, han reducerede mit forspring. Og ja, nu, I er et hav her, der har sagt goddag, og I kigger også på folk. Men I kender godt dem der, der siger goddag, goddag, goddag. Og de er videre til den næste. Så gik vi ind, og han fik lov til at fortælle og illustrere, hvad han sådan havde af idéer. Og så var det magtpålæggende for Inge-Lise og jeg, at det skulle ikke være Morten Koch med de bølgende kornmarker og støvet og en lysort pige, der ruller sig i græsset og alt det der. Det gav vi simpelthen ikke. Det skulle være sådan, at vi om ikke dokumentarisk, nej, men at vi kunne identificere os med historien. Det var et must, vi tog, vi havde. Og jamen det synes han, da han havde fattet. Så aftalen var, at du sender lige sådan 3-4 sider om, hvor du skitserer opbygningen af filmen. Og så tager vi stillen derfra. Og husk, vi er lige gode venner, hvis vi vender tommelfingeren ned. Vi har copyright. Du har en deal. Jamen det er jo
han kørte, og der, en tre dage efter, der kommer der en kuvert, to stykker papir, en til Lise, en til mig, og vi sagde over for hinanden. Og jeg læser ikke så hurtigt med Inge-Lise, indrømme. Men der gik simpelthen ikke ret lang tid før, så lå hendes manuskriptforslag, så lå det på bordet. Så kiggede på hende, så sagde du, hør her, min ven, det har du ikke læst, det her. Nej. Men jeg har fået flere kys og kram på første side, jeg har fået hele vores ægteskab. Ja. Ja. Og det var jo lige nøjagtigt det, vi slet ikke skulle have. Altså, det hører til privatlivet. Okay. Så jeg måtte jo meddele ham, at hør her, min ven, det duer ikke. Det er noget bras, det der. Og det var den her aftale, vi havde os ved. Da jeg så i mellemtiden har fat i en jurist, en rigtig god ven af os, som havde sagt, hvad jeg skulle prøve. Fordi filmindustrien, den er håbløs. De gør præcis, hvad der passer dem. Jeg skulle få dem til at skrive under på noget, der hed ærbødighed og et eller andet. Altså, jeg kan ikke lige huske, jeg har. Det er bare lige halvanden linje på et stykke papir. Og det skrev de under på, da de lavede filmen. Ellers så, hvis I har set Glistrup-filmen for eksempel, så har han jo latterligt gjort i min verden. Og så kan vi diskutere, om han skulle det. Det er ikke det. Men han kørte jo hjem, og så var det egentlig fuldstændig stille. September, oktober og så videre. Nå jamen, han har glemt det. Så i januar, så ringede han. Nu har jeg fået en producent. Producent? Ja. Hvem er det? Ja, det var Rainer Grasten. Og så hopper Krummefilmerne, og så hopper Anja og Victor-filmerne. De hopper sådan ind i mit hoved. Og siger, jamen hør nu her, det er jo lige nøjagtigt det, vi har snakket om, vi ikke vil have. Og så stammer han lidt mere frem og siger, og instruktøren, det er Anne-Grethe Bjarup Riis. Og hende må du jo kende, siger altså. Hun bor jo i Jylland. Ja. Helt afgjort, så der er kun 1,5 million mennesker i Jylland. Selvfølgelig kender jeg da hende der. Jo. Vi har været inde og se Vistingsgruppen. Nummer 1. Så tænkte vi, hvis det er hende, og vi kan få hende med til os, så kører det. Og så kommer de jo, og de hjemsøgte os simpelthen. I skal se vores kalender i februar, marts, april, maj, juni måned i 13. Det var helt vildt, hvad der skulle findes af lokationer. For det var også væsentligt for os, at det blev lavet på et sammenligneligt sted. Altså, at folk ved jo, hvor vi bor. Og det kan jo ikke hjælpe, det er nede i Marsken eller et eller andet, for det er ikke der, vi bor med de bakker, vi har. Så det var vi ude at finde. Og blandt andet en stor gård, som kunne være Estvergård, der ikke har boet mennesker i 40 år i den ende af det stuehus. Det var med panelerne og farverne og alt det. Det var en guldgruppe for dem. Så vi fik dem lige så stillegelejde over på at lave det hele op for os. Det var sjovt. Og så Anne-Grethe, det skøre menneske, og Inge-Lise blev rigtig gode venner. For Inge-Lise, hun har ikke smidt noget som helst ud af alle vores effekter igennem alle årene. Det var gemt her og der og alle vegne og så videre. Og jeg har sagt så mange gange i alle de år, vi har været gift i snart 60 år, smid da ud det gamle lort. Så kigger hun bare op på mig, og så siger hun, jamen jeg smider ikke dig ud. Og så er der jo 2-0 til hende igen jo. Men hvad hun har haft af effekter, da min far debuterede i 1953, det program, det havde hun som 10-årig gemt. Ikke? Og vi kopierede dragter til filmen og alverdens ting. Reiner, han ville jo, nej, sådan siger man ikke her, men jeg skal have noget sensation, du. Kom nu med det. Der var en 4 drenge og en gammel far, de kan da ikke altid høre. Nej, vi har heller ikke altid været gode venner. Men så kom med det. Nul, sagde jeg. Det foregik på farfars kontor. Når vi gik ud derfra, så var vi enige om, hvad der blev sagt. Så kan jeg bedre forstå det. Jeg vil gennem hele slagerpressen, der er aldrig nogensinde sensationer om jeres familie. Nej.
puha. Okay. Men det var der ikke. Vi går i gang, og vi, Anne-Grethe, var jo kisteglad ved Inge-Lises ting, og blev lidt glad ved mig, da jeg sagde, vi to her, vi vil gerne være med til at udtage de heste, der skal spille til vores. Jamen, det var da dejligt. Hold da op. Så vi valgte en, der kunne være lidt vimmer, der kunne lave de der galopnykker, som Torkan jo også kunne, da han var helt lille. Og en, der skulle kunne lidt medicinsk hjælp, spille syg. Og en syg hest, den skal have ørerne ud til siden. Det kan ikke hjælpe, den står her og siger, nu spiller jeg syg på film. Nej, den tæller ingen der. Og så skulle vi have en, der havde de der fabelagtige bevægelser, som Tork havde. Så det var en fra Vordingborg, og en lige fra Grindsted, og en ud fra Mols. Så vi rejste til Billund, og vi rejste til Paris i 4 dage, og vi var på Salon Lund, og vi var i Skive, og så videre. Så, I, der måske har set filmen, kan huske, dødsscenen med Vagn, det foregår på taget af Skive sygehus. Det var en enestående oplevelse, som jeg ikke ville være foruden, men nej, hvor var vi trætte. Og så skal der være gala, og der er det jo normalt i Imperial i København. Og hvad der er flere gange om ugen måske i de her dage, så havde det aldrig nogensinde været i Skive. Så det fik Anne-Grethe sådan lige regnet ind på, at vi prøver lige at lave det i Skive. Var det ikke en god idé? Jeg er kraftigt med alle, lad os gøre. Nej. Men borgmesteren og hele kulturudvalget og en Birgitte Berhat, de fik lige fundet nogle penge, og så blev der lavet en galla, som ingen har glemt. Skuespillerne var ved at gå bagover af begejstring for den, hvad skal jeg sige, det sammenhold, den interesse, som byen viste. Det var den 20. oktober, tror jeg, det var. Og så 7 dage efter skulle det være i Imperial i København, og der tog vi over os, fordi vi troede, at det var noget særligt. Gud fader bevare, vel? Der lå en meget beskidt rød løber, som havde brugt 20 gange i den måned. Og gitterlån over baren, den blev lukket ned 22-30. Og så ligegyldigt, om der var nogen, der lige stod med hånden henunder. Ingen interesse i noget som helst. Der er jo ny vogn. Det skønne kvindemenneske her, som jeg er gift med, uden hende, der har jeg ikke klaret. Så får hun god hjælp med en idé, sammen med damen, der, hvis man havde købt, det er min mor, havde en tøj. Så får de en idé. Fordi oven i filmen, der kom der jo et hav af mennesker. Der blev lavet af trapbokse. Der var 21 oprindeligt. Men dem havde Michael, som han hedder, dem havde han jo ragt nogle af ned, så der stod egentlig kun 3 dernede og 2 herop. Altså 5 ud af de 21 tilbage. Den ene, nummer 3 dernede, det var Torx. Men det er ikke noget, han vidste. Det er ikke noget med forsyn eller noget. Det er bare tilfældigt, at han ikke har haft energi til at rave det ned. Men filmen, de er opbygger i krydsfinære og maler gammel, som man siger. Og alt det hele, det er helt vildt. Helt vildt, hvad man kan lave på film. Og det var i Rygtus. Og så kom folk fra nær og fjern og skulle se det hele. Og derovre, Tarok, han gik dernede i den fold og hist op og hernede. Så får de der kvinder en idé, at vi skulle prøve at lave et museum. Og Anne-Marie, som hun hed, daværende hustru på stedet, jeg sagde til hende, hør her, det kan godt gå hen og blive en succes. Ja. Men I kan godt forestille jer sådan en 2,5 meter bred grusvej op til sådan noget der. Og en 2,5 meter ned om på den anden side, sådan, som det var så vores træningsvej blandt andet, og så meget, meget mere. 7 kilometer var vores træningsvej. Sådan tirsdag, når vi holdt kl. 10 tirsdag, 200
og 52 mennesker kl. 10 en tirsdag formiddag. Cirka 3 mennesker i hver bil, så I selv regner ud, der er 80 biler. Det er hundens stjerne, hvor mange biler er parkeret udenom det gule palæ der. Men det gik så også kun lige en 4 år eller sådan noget, så brændte hun desværre sammen. Og så blev vi sagt op, eller rettere, vi kunne ikke få ny, fordi vi har en 5-årig aftale. Og så måtte vi jo derfra. Og så havde vi jo et hav. Vi har fået så mange gaver, så mange donationer af skræbbøger, og jeg skal komme efter jer. Og hvad skal vi nu? Og vi fik at vide, at i juli måned, at ved udgangen af oktober, der skulle vi være ude. Der skulle stallen være tom. Jeg ved ikke, hvor mange hundrede eller tusinder af effekter der var. Så tager Inge-Lise og jeg ind på Skive Museum. Men det var midt i sommerferien. Og da vi endelig fik en banket op, der kunne komme ud af stolen, det kunne hun så ikke tage stilling til. Nej, men kan du skrive det op, at vi har ønsker om at overdrage? Ja, ja, det kunne hun. Godt. Og der skete jo ikke noget som helst. Så kom vi hen i august, så begyndte jeg at rykke for det. Så fik jeg fat i en dame, det er Anne Birgitte Hansen, som viste sig at stå for det. Hør nu her, Jørgen Laursen. Det er nok imponerende, alt det du taler om, men vi har aldrig nogensinde gået ind i en privat samling. Så var jeg op på dupperne, og så siger jeg, har du nogensinde været ude at se det? Nej, men hun kendte jo historien. Det tror jeg ikke. Hvis ikke du var ude at se det, så kendte du ikke historien. Jamen, det er jo. Vi kommer den dag kl. 10 om formiddagen. Vi åbner kl. 10. Ja, fint. Jeg har rundstykket. Godt. Og vi havde sådan nogle bord derinde, til, når det regnede, og der satte vi os ned. Og så var de lige i gang med at skulle til i gang med rundstykket, så sagde jeg, nej, I skal lige med hernede inden. Og så tog vi ellers om bare og kiggede op igennem boksene. Jeg siger det, herren, de hang hernede. De havde slet ikke forestillet sig, hvad det var, vi havde samlet af ting og sager. Så tog hun beslutningen. Det her, det er noget, der skal bevares. Vi tager os af alt omkring Tarok. Og det er vogn og seletøj og seletøjskasser og madkasser, vi rejste med, og termokander og... Ja. Og det er jo ude på Tagvandet nu i Skive. Og så fat i lokal historisk arkiv, og de tog sig af alt billede pressemateriale, vi havde samlet, skræbbøger, verdens ting, det tog de sig af. Og de sidder og scanner, så de blev aldrig glemt. Det blev nok heller aldrig brugt igen, men nevermind, vi har samvittigheden i orden. Op til filmen, der havde Skive Museum lavet en 4 måneders udstilling. Det er det højeste, besøgstal, Skive Museum nogensinde har haft, og måske får. Og så driste jeg jo til jer sådan i det her med Anne Birgitte der, som var en frisk dame, og siger til hende, ved du hvad, jeg synes, du skal lave en udstilling omkring Tarok igen. Jørgen Laursen, ind i museumsbruget, der laver man cirka en udstilling hver 20. år. Og ja, så blev det jo knap i midt i, tænkte jeg så. Men det er så det. Så driste jeg mig lidt mere, fordi i 26 her, der er det 50 år siden, han vandt Dansk Travderby. Så synes jeg, det var oplagt. Jeg har sagt, at det er på Skive Travbane, og den er seværdig, og at man kan komme der sådan inden for arbejdstiden, også selvom det ikke er løb, men det er selvfølgelig det sjovest. Jeg er ikke så meget ved at se en fodboldbane, der ingen spiller på. Sådan er det jo. Sådan. Men er der nogen, der vil have en finger i vejret? Er der nogen, der tør? Ja? Sådan inden for travløb, er der over beskidte tricks, ligesom under Allandsborg.
Ja, det kan ikke betale sig. Der er røgende kar, men det er de ikke ret længe. Vi har tv-overvågning. Vi har nogle master på hjørnerne af forenden af opstrækningen og forenden af bagers langside, som vi siger. Og det kamera, det er så højt op, så det kan filme ind i kurven, hvis hjul, der ligger inden for vis hjul. Og om han kører ned og tager et forben på en hest, det kan ikke betale sig. Du får for det første en bøde, og du får udelukkelse måske. Så ej, det er dumhed. Der er også nogen, der er især en træner, som han kører stadigvæk, også mens jeg kører. Altså, hvis du slipper til mig, så slipper jeg til dig næste gang. Det glemte han bare altid. Ja. Og vi siger det jo til ham. Dig slipper vi aldrig til. Ja, sådan er det. Ja. Hvad med dopingspøgelse i forlængelse af det spørgsmål? Er det noget, I opererer med i transport? Ja, desværre så kan der også være doping. Det er meget, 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 meget sjældent. I øjeblikket baserer der en sag, som har stået på i 11 måneder nu. Den er ikke afgjort endnu. Den skulle have været afgjort i går. Ja, der er ingenting kommet endnu. Og det er dybt, dybt tragisk, hvis jeg skal lige uden at tage parti. Men den træner, han er tæskende dygtig. Han er i Norge i 4 dage, inden det løb, han bliver taget i doping. Han kommer med fly til Skive, taxa ud, hopper op i vognen og kører løb. Han bliver taget for doping. Men han har det, der i juren her, træneransvar. Og det er et stof, der er så flygtigt, så efter 4 timer det er ud af kroppen. Okay. Han har ikke haft en kinemands indflydelse på den hest i 4 døgn i hvert fald. Og så har man siger, hvor har han så fået det fra? Det er dybt tragisk. Det er hele hans liv, der står på spil. Hvor løb Tarok hjem i præmiepenge? Ja, 2,8 millioner. Og det er jo slut i 1980. Det kan du selv gange op. Men hvis min far, han ville have kørt mere internationalt med ham, end han gjorde, så kunne han måske i daværende penge have vundet måske 4 millioner. Men han, som jeg sagde, ville have, det skulle være Danmarks hest. Try to remember the kind of September when life was slow and oh so mellow. Try to remember the kind of September when grass was green and grain so yellow. Try to remember the kind of September when you were young and a gallow fellow. Try to remember, and if you remember, so tender that no one wept except a willow. Try to remember when life was so tender that dreams were kept beside your pillow. Try to remember when life was so tender that love was a number above to below. Try to remember, and if you remember, follow.